Her ses en figur over den atmosfæriske storcirkulation. Det første område er lavtryksbæltet ved ekvator, og der bliver simpelthen skabt et lavtryk, fordi at da ekvator får mest stråling fra solen, vil luften selvfølgelig blive opvarmet mest. Og da luften er varm, vil den stige til værs, og den vil så blive gradvist koldere og koldere, jo højere den stiger. Når luften så når et punkt, hvor temperaturen den ikke falder mere, vil den begynde at blive skubbet til hver sin side, som ses her. Og den vil så blive skubbet ud af, da der kommer mere og mere luft nedefra, så den vil blive presset ud til siderne. Den kommer så ud til det subtropiske højtryksbælte her, og selve den her proces, den kaldes ITK. Den subtropiske højtryksceller og passatvindene. Det subtropiske højtryk er noget, der sker, når det ækvatoriale lavtryk det stiger op i luften, og da det kommer op i højere luft, når det kommer op i højere luftlag, der er det jo koldt, så derfor bliver luften tung og vil derfor igen synge nedad, og ved omkring 30-40 breddegrad, der sker så den her subtropiske højtryk, som jo er en følge af det her. Den dynamiske luft, der så strømmer her, det er også det, man kalder for passatvindene. Og den vind vil på den nordlige side af kuglen strømme mod højre i hver sin retning. Termiske højtryk ved polerne. Ved polerne der opstår den højtryksområder, fordi luften den bliver afkølet og derved tung. Vestenvind. Fra de subtropiske højtryksceller på den nordlige halvkugle, der strømmer luften nordpå langs jordoverfladen mellembredderne. Og vindene de bliver afbåret mod øst, men de kommer fra vest og bliver derfor kaldt vestenvind. Variation over året. Klimaet er forskelligt på de to halvkugler, og det afhænger af jordens placering i forhold til solen. Når den nordlige halvkugle er udsat for mere stråling i den sydlige halvkugle, vil den her ITK-proces rykke sig længere op mod nord til omkring 15-20 i breddegrad. Og den effekt på os har så, at det bliver varmere. Og det sker omkring juli måned, og det ser vi jo også selv i Danmark. Det modsatte det sker så omkring december måned, hvor ITK rykker sig længere ned mod syd, da det er den sydlige halvkugle, der udsættes for mere sol. Og på den måde forandres klimaet ved hjælp af ITK-processen. Du skal